Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100-års byjubilæum. Hele året 2019 vil 100-året blive fejret i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. For at finde ud af, hvordan Hirtshals er opstået og har udviklet sig, har vi været på besøg hos Lokalhistorisk Arkiv, som er i besiddelse af mange film, lange såvel som korte. Vi har udvalgt en hel del af disse lokalhistoriske film, og vil bringe dem her på kanalen i 2019. En film hver søndag kl. 19.00, og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00, hver gang mellem 30 og 60 minutter. Dagens film varer ca. 30 minutter. Det er en optagelse fra kronprinsparets sommertog til Hirtshals, den 25. august 2011. Vi følger kongeskibet Dannebrogs anløb af Hirtshals havn, og herefter kører kronprinsparet i åben karet til Hirtshals gamle rådhus. Og med Nordsøgarden i spidsen går turen videre til den grønne plads. Her underholder Klub 99 og Vendsyssel Marimba Stilband. Efter besøg i såvel Hirtshals som Hjørring går dagens sidste karettur fra Hirtshals fyr til havnen, og mens det om aftenen afholdes reception på Dannebrog, er der en stor koncert på den grønne plads. Filmen slutter med Dannebrogs afsejling til Aarhus. Det er Per Gunnar Christensen, der har filmet og redigeret. God fornøjelse.
Ja. Se, jeg har vinket til dig. Ja. Ja.
Thank you.
kongelige højheder, kære publikum. Velkommen til denne lille musikalske hilsen fra vores by. Vi er utrolig glade for at have kronprinsparet på besøg, og utrolig stolte over at få lov at spille for jer. Her fra scenen vil de fremføre sangen Min Hjemby under ledelse af Børge Eriksen. Værsgo. Bye.
så? Var I tæt på dem? Prøv at komme herover. Ja. Vinkede I til dem? Ja. Vinkede de også til jer så? Ja. Det var godt. Det var da alle tider, så. Det er fint, det her. Ja.